Kronprinsesse Mary nåede en hel del på sin første rigtige arbejdsdag i Marokkos hovedstad Rabat. Dagen indledte hun med et besøg til den danske ambassade, og herefter gik det derudad med det ene programpunkt efter det andet. Turens formål er at sætte fokus på vold mod kvinder, og det gjorde Mary ved at holde flere møder med marokkanske kvindeorganisationer. Dagen rundede hun af med et besøg til et kvindekrisecenter i Rabat. Og efter besøget til centret vinkede hun farvel og nåede på gaden i et af byens fattige kvarterer at komme helt tæt på lokalbefolkningen, at møde børn, unge, mænd og kvinder, som alle var helt vilde med Danmarks kronprinsesse. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.